Dråberne her bag mig er guld værd. Ja, faktisk er de mere end guld værd. Vin er nemlig den investering, som har været allerbedst, når man ser hen over de seneste 3 årtier. Bedre end aktier, bedre end malerier, og ja, bedre end guld. Herudefra kan man slet ingenting se. Det kan man ikke. For det her er en beskyttelsesbunker fra 2. verdenskrig, det helt rigtige sted at gemme på verdens bedste investering. Man kunne ikke komme ind med en håndgranat og en maskinpistol. Niklaus Sonne er formand for vinklubben, som har godt 15.000 flasker fordelt på flere rum. Jamen her er der rigtig meget god vin. Det kan man hygge sig i overvis med. For nylig klagede et af medlemmerne over, at det var dyrt at holde en rund fødselsdag. Så pegede jeg på en af hans kasser, så sagde han, du kan da bare sælge den der kasse, der står der, den kan du få en 20-25.000 for. Og så var han jo ved at stemme om på gulvet, for han jo ikke givet andet end 1.500 kroner for den for 10 år siden. Og det er ikke kun vinklubben på Østerbro, der har været heldige. Guld er over de sidste godt 35 år blevet 13 gange mere værd. Aktier har fordoblet deres værdi 20 gange, mens gode vin har slået alle rekorder og blevet 90 gange mere værd. Der er kun den mængde vin, der er produceret i en årgang. Og jo flere, der vil have færdig den overgang, desto vanskeligere bliver det at skaffe det til den oprindelige pris. Det er stort set kun mænd, der har deres vin stående i beskyttelsesrummet. Deres værste frygt er faktisk, at kunden har veninderne på besøg, og de kommer til at tage en af de forkerte i vinhylden, så der ryger sådan en flaske glatur i til venindegløggen der til jul. Og det med investering i vin går måske i arv. Niklaus Sonne har i hvert fald købt en kasse vin til 10.000 kroner som dåbsgave til sit barnebarn William. Og når han bliver 18, skal han jo vælge, om han vil købe sin første bil i stedet for den her kasse, eller han vil servere noget rigtig, rigtig god vin for sin morfar. Så det bliver lidt spændende. Hvad tror du, han vælger? William, det, lige i dag kunne jeg godt overtale ham til, at han vil servere vinen, men når vi nærmer os 18-årsalderen, og en af hans kammerater sikkert har fået en bil, så kan det godt være, at det bliver lidt svært. Og vin til investering koster typisk fra 500-600 kroner per styk og op efter.